Jeg er tilbage igen. Det var fordi, at mine forældre de kom hjem, og nu er jeg så tilbage, og der er jo så gået en længere tid, så jeg kan spille i 10 minutter, men nu skal jeg så lige være forsigtig her, fordi det var her, jeg døde sidst. Sådan der. Kaptajn, jeg kan godt. Kom nu op og stå! Op og stå! Kom nu. Så jeg kan godt. Nej, stå stille. Kom så. Åh, du var tæt på. Så er det der. Hvor var han den anden pilmand til? Fuck, blev han nu af? Hvor er du? Hvor fuck er han? Åh, oh, han er der. Hvordan fuck kan han skyde igennem der? Okay, fedt. Tak. Hvor er du på vej hen, Trumpe? Skarbanen skulle ikke undskyld mig. Sådan der. Og der er også på tide. Jesus Christ. Og så har jeg lige en boss. Dejligt. Busser er så dejlige. Nå, okay. Fed stilling. Puha. Hvad har vi? Vi tager bare det hele. Det skal vi så ikke, fordi det kan jeg ikke. Jeg skal ikke have det hele på mig. To hakke, det behøver jeg heller ikke. Åh, oh, den er meget værd, den der! Og den vejer heller ikke set så meget. Okay, hvor er du? Tumpe! Okay. Jamen lige, jeg gemmer lige for at være helt sikker, ikke? Sådan der skal jeg høre. Det er meget lavt, synes jeg. Ah, han skader. Åh, han skader. Han er ikke sjov, ham der.
Nej, ikke. Jo, det var det. Den der prøver jeg. Ej, det er ikke godt det der. Det er ikke godt det der. Det er ikke godt. Sådan der. Jeg skal lige have noget potion. Jeg sætter den lige sådan der. Dø ved kølle, eller dø ved pil. Sådan der, fik jeg din son of a bitch. Er der ikke, var der ikke, jeg ved der er en. En, hvad hedder, hvor siger han henne? De har slået den ihjel. Slået den sødeligt til ihjel. Master, den kunne jeg sidst. You can do it. Jeg har den. Man skal bare lige rykke os. Nej. Hold så op. Kom så. Fuck mig, det er en centimeter derfra, ikke? Det er svær. Den er rigtig svær. En tilbage! Det ville ikke være sandt, hvis jeg kunne. Ja, okay. Fuck dig. Får en pil lige knold. Dammit! Jeg har helt meget life. Og så er der ingen af dem, som har en nøgle. Den er det der ekspert. Den anden, den var master. Men nu lige lidt. Nej. Man kunne da håbe. At jeg fik den åbne sidste gang, da jeg spillede den. Er du sindssygt? Der var jo faktisk nogle gode ting i. Bue. Jeg kan huske, det var en fed bue i. Som jeg var rigtig glad for. Og jeg levede ikke op, fordi jeg skulle bruge det til. Hvad var det? Det var smedien. Er der ikke noget herovre? What the fuck, døde du ikke af det? Bitch! Au, også dig? Hvordan kan du leve? Var det noget spændende? Intet. Jo! Healing. Det er altid godt. Ej, det her skal jeg ikke hoppe ned. Der er ikke en sk dernede, tror jeg. Jeg har aldrig gjort det, faktisk. Måske skulle jeg prøve på en tidspunkt. Ikke nu, for så bliver jeg pisse. Bitte nu. Doink! Yeah! Så er det bare ud, og så skal jeg hen og aflevere den quest. Quest, det er dejligt. Hvorfor den fuck er du kommet helt derovre? Og det var mig, der slog dig ihjel. Ja. Jeg kan ikke huske det hele, altså. Jeg kan ikke engang huske, hvordan det skal gå op i smidet, om man kan købe sig til det, eller...
at man skal smede for at leve op i det. Det kan jeg sgu ikke huske det længe siden. Sådan der. Hvor skal jeg hen? Vi skal tilbage, tror jeg. Sådan der. Og jeg skal der. Så kan jeg lige snakke med hende der. Så skal jeg få solgt de ting, som jeg har. Det bliver dejligt. Det ville være dejligt. Oh, oh, oh. Jeg kigger på mig selv ind i skærmen. Hvad med dig? Åh, det er så dejligt. Kigger på sig selv. Nå. Det er ikke lige det, jeg vil. Jeg vil sælge. Den der. Og... Nå, okay. Det vil jeg så ikke alligevel. Nå, jeg troede, jeg havde mere. Kan man bare se. Nu kan jeg så godt lige... Det kan jeg så ikke alligevel. Men jeg skal lige hen og gøre det der. Det var det, jeg ville. Er det ikke mere læder? Nå. Jo, nå, jeg kan da lige gøre sådan der. Jeg ved ikke lige, hvorfor den er så lav. Jeg kan intet høre, men det er også fordi min headset fucker helt op. Nå, så kan jeg købe noget af dig. Iron. Danke for det, gamle mand. How about that you called me? Going to kill you? I'm going to kill you? Yes, I am going to do good. Jeg ved, jeg kan lave noget med stål her. Flot. Kan jeg lave én stål ting, når det er... Skal jeg have et læderstrip? Nå, okay. Skal jeg have så meget? Flyt dig. Bitch, flyt dig. Flyt dig. Tak. Hun ville være sej, hvis hun flår væk. Dwing! Det kunne jeg igen også gøre. Sælge, sælge, sælge. Doing, doing, doing. Jeg gør aller sælge det hele. Hej. Kustel, en bog, kartoffel, svampe. Støvle, brød, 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 brød. Okay, det var så ikke brød, men fuck nu det. Jeg tror ikke, jeg kan bruge det til noget, så for at være helt ærlig. Jeg har en stav. Nå, den kunne det være. Jeg har regnet med mere. Så siger vi det. Shots. Går vi herover. Om jeg kan sælge noget der i stedet for. Der er også med dig. Kan jeg sælge noget? Tak. Okay. Det lyder fint. Så tager jeg en flaske i stedet for. Bitch.
det andet er blevet en lang den her video. Nå, men tak fordi I så med. Jeg håber, I har nydt det. I må have en rigtig, rigtig god dag. Se dig.